Jo, så det er JP igen, og vi skal lige vise, hvad vi har lavet her på kanalen indtil videre. Mig og Mac, vi har været til dumme skue og lege lidt med... To stykker aktiverer. Det skal nok blive vildt. Og jeg har lige fået min kæreste til at stå og filme. Det bliver hyggeligt. Hun kan også godt sige hej. Hej. Hun står og filmer, hun klarer det. Så.